Torben er bogfører. En af hans opgaver er at håndtere ordre og modtage fakturer og oplysninger fra kunder, som afgiver bestillinger, som ikke passer ind i virksomhedens online ordresystem. Torben har ofte den samme dialog med kunderne, hvor han skal bede om yderligere afklaring eller rykke for detaljer, de glemmer at give. Han har brug for en knap, der kan generere en formular, som automatisk indsættes i den mail, han sender til kunderne, sådan at deres besvarelser automatisk indlæses og registreres i bogføringssystemet. Hos Tatesoft har vi lavet mange forskellige brugervenlige og intuitive udvidelser til Microsoft Office, som simplificerer arbejdsgange og reducerer risikoen for fejl. Lad os tale sammen og give jer et bud på en løsning, som kan spare jer mange timers redundant arbejde hver måned. Hvad for en knap mangler du?